Philip skyndte sig videre og kom snart efter til et lille gadekær. Forundret stoppede han op ved den ovale sø, der var omkranset af sorte grædepile. Der var ikke vand i søen, men ild, tavs flydende ild. Som et brændende spejl lyste den op i den evige nat. Philip lænede sig ud over kanten og opdagede, at han kunne se sig selv i det flade bål, nøjagtigt som hvis det havde været almindelig vand. Et fremmed ansigt dukkede pludselig op ved siden af hans spejlbillede, og han drejede hovedet. Men der stod ingen ved siden af ham, og da han kiggede ned i søen igen, gik det op for ham, at ansigtet ikke var en refleksion. Manden var nede i ildsøen. Hallo? Philip lænede sig frem. Varmen fra flammervandet fik hans øjenbryn til at krølle. Kan du høre mig? Ja, svarede manden med en stemme, der var tør og knasende, som lyden af brændende træ. Hvem er du? Manden forsvandt et øjeblik og kom så til syne igen. Først nu lagde Philip mærke til, at hans tykke hænder knugede et guldkors, der hang ham om halsen. Han rynkede forbavset panden. Er du kristen? Manden nikkede og knugede så ansigtet sammen, da en ej smerte jo igennem ham. Stille, jeg må ligge stille, så brænder ilden ikke nær så slemt. Helt stille. Hvorfor er du dernede? Mit navn er Jakob Springer. Tidligere tysk inkvisitør, eller heksejæger, om du vil. En ny bølge skvulpede ind over manden og fik ham til at stønne. Vi jagtede dem overalt. Kvinder, der havde sendt deres nabo det onde øje og forbandet dem med sygdom eller dårlig høst. Alle steder så folk kættere, djævletilbedere og hekse, og inkvisitionen brændte dem levende efter at have tortureret dem til at tilstå deres ugerninger. De, der ikke tilstod, blev kastet i floden. Flød de ovenpå, var det bevist, at de var hekse, og så røg de på bålet. Ingen slap fri. Ingen. Derfor flyder vi rundt hernede, drukner og brænder til evig tid som dem vi jagtede. Manden drev bort, mens han sukkende gentog dommen for sig selv. Drukner og brænder, drukner og brænder.